Hej allesammen, velkommen til endnu en dag. I dag kommer der ikke en vlog, fordi at jeg vil gerne snakke om det her, vi nu skal snakke om. Fordi det er noget, der irriterer mig sindssygt meget. Det er noget, jeg synes, der kunne være spændende at snakke om. Det er noget, som jeg lever efter, og noget, jeg synes, der er det fedeste at kunne få lov til. Og tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med at snakke om det. Jeg ser tit nogle folk skrive nede i mit kommentarfelt, Futte, få dig nu en uddannelse. Futte, skal du ikke have dig rigtig arbejde. Du kan ikke lave YouTube, du laver ikke en skid. Bla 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 bla. Jeg er så træt af, når folk de skriver det. Så i dag der skal vi snakke omkring uddannelse, YouTube, lave det man elsker, lave noget man ikke gider. Mit arbejde det er at lave YouTube. Mit arbejde det er rigtig, rigtig atypisk i forhold til mange andre. Jeg laver bare videoer til folk, og det er simpelthen det jeg lever af. Jeg lever af annoncepenge og sponsorater osv. Det er der måske nogen der mener, det er ikke af et rigtigt job. Det kan jeg simpelthen ikke se hvorfor, fordi lige så snart man tjener penge på noget, så er man så ligesom professionel. Jeg er professionel YouTuber, kan man godt sige, fordi at jeg ligesom tjener penge på det, jeg kan leve af det. Og jeg elsker simpelthen det, jeg laver lige pt. Jeg synes, YouTube er noget af det fedeste, og det er ligesom mit kald. Jeg har fundet mit kald. Jeg har lavet YouTube i over 5 år, og jeg har brugt så sindssygt mange timer på det, så det er helt sindssygt. Men det er jo ikke et rigtigt job, jo. Du kan jo ikke rigtig leve af det i fremtiden, når du skal have hus og alt sådan noget der. Nej, det ved jeg godt. Som det ser ud lige nu, så kan jeg ikke blive ved med at leve YouTube sådan de næste mange år. Det kan godt ske, det ved jeg ikke. Nu ved vi ikke, hvordan YouTube udvikler sig. Men lige pt, så kan jeg sagtens leve det, jeg kan sagtens forsørge mig selv, jeg kan sagtens, ja, fylde ud de udgifter, jeg nu har, og stadig have penge til at for eksempel kunne lave noget fedt til jer, og alt sådan noget der. Så lige pt, så lever jeg fuldt ud af YouTube, og så selvfølgelig har jeg nogle småjobs ved siden af. Jeg ved godt, YouTube ikke er et skide godt sådan job, fordi det er meget sådan usikkert, og man ved ikke, hvor mange penge man får hver måned og sådan noget der. Men jeg elsker at lave YouTube, og jeg elsker det, jeg laver, så derfor bliver jeg bare nødt til at lave det. Og det synes jeg også, folk de skal, og det er ligesom budskabet med den her video er, at man skal lave det, man har lyst til. Man skal lave det, der gør en glad. Man skal lave det, man synes, der er det fedeste og sådan drømmejobbet. Det er det, man skal gå efter. Det er det, man skal satse på at lave, fordi at der er ikke nogen, der synes, det er fedt at arbejde i Rema, hvis man ikke kan lide at arbejde i Rema. Som skraldemand eller et eller andet den stil. Der er sikkert godt nogen, der kan lide de jobs, så det er også fint nok, men det var bare lige sådan nogle eksempler. Man skal gå efter sine drømme og gøre alt, hvad man kan for at kunne opnå dem, fordi at så bliver livet meget federe og meget nemmere. Jeg har brugt 4 år til at kunne leve af YouTube og gøre det, jeg elsker allermest. Så man siger, work hard pays off. Så hvis du arbejder røven ud i bukserne, så skal du nok opnå din mål, og så skal du nok finde dit drømmejob. For eksempel, hvis du vil være professionel fodboldspiller eller et eller andet den stil, så skal du bare blive ved med at træne, og så til sidst, så skal du nok opnå det på et eller andet tidspunkt. Men Futte, du skal jo have en uddannelse, fordi du kan jo ikke noget uden uddannelse. Du kan ikke blive til noget, hvis du ikke har en uddannelse. Jeg er så træt af folk, der siger hele tiden det der med uddannelse. Du kan ikke blive til noget, hvis du ikke har en uddannelse. Jeg ved selvfølgelig godt, det er rigtig, rigtig godt at have en uddannelse og noget at falde tilbage på osv., men man kan sagtens blive til noget, selvom man ikke har en uddannelse. For eksempel så har vi den gode Rasmus Brohøv, altså hvad han ikke har opnået, selvom han ikke har en uddannelse, at droppe ud af gymnasiet, tror jeg, det er ret sikker på. Han er en af de største her i Danmark, han har en masse fede sponsorater, han rejser verden rundt, han har været med i alle mulige fede tv-programmer, altså han er ambassadør for UNICEF, og han er bare the man, altså han har opnået så mange ting, og han har ikke nogen uddannelse. Vi tager en af mine bedste venner, Ronny, som I kender, altså bare fordi han havde nogle gode kontakter, så har han altså fået job inden for X-Factor uden uddannelse. Så har vi hans gode ven, Niki, han har arbejdet for X-Factor, Natholdet og alle mulige andre ting. Og der skulle man sikkert tænke, at han har sikkert en uddannelse inden for film og sådan noget der, film og redigering og sådan noget der. Det har han ikke, han har arbejdet for nogle af de største firmaer herhjemme. Jeg har heller ikke nogen uddannelse, og jeg laver YouTube og tjener penge nok til. Jeg tjener penge nok til at kunne leve og forsørge mig selv, stadig kan lave en masse fede ting. Så der kan I se, altså man kan sagtens blive til noget, selvom man ikke har en uddannelse. Blandt andet for den branche, jeg skal, der behøves ikke en uddannelse. Hvis du har nogle gode kontakter, som I også har hørt, så kan man opnå rigtig, rigtig meget. Det er bare vigtigt for mig at sige, at I behøves ikke at blive tvunget til at starte på en eller anden uddannelse, I gider. Selvfølgelig, hvis der er en eller anden uddannelse, I synes, der er mega fed og sådan noget, selvfølgelig så skal I tage den, men I skal ikke tvinges til noget, I ikke gider. Og sikkert mange af jeres sådan forældre, der presser jer til, at ja, I skal have uddannelse og alt sådan noget der. I skal bare finde ud af, hvad I gerne vil. I skal bare finde ud af, hvad I synes, der er mega fedt at lave, og så skal I gå efter det. Selvfølgelig er der nogle fede ting, der kræver en uddannelse, men så må I bare tage den uddannelse. Så må I ligesom kæmpe for det, I gerne vil opnå. Og så kan det måske være, at man skal tage en uddannelse. For eksempel, hvis man gerne vil være politimand, så skal man tage noget HF og sådan noget der. Og så må man ligesom, så må man tage det sure med det søde, og så må man bare tage den uddannelse. Og så lige snart du har taget den uddannelse, jamen så er du nået dit mål, og så er du forhåbentlig
blevet politimand. Jeg ved godt, jeg ikke kan leve af YouTube som det hele. Jeg skal også have mig en eller anden form for job, eller et eller andet den stil. For jeg for eksempel kan komme ud og rejse sindssygt meget og sådan noget der. Og jeg er i gang med det. I skal se, jeg har allerede lavet nogle småjobs, og der er allerede småjobs i fremtiden, hvor jeg kommer ud og være freelancer. Det er det fedeste efter YouTube, og det er derfor, jeg prøver, som jeg kan gøre det til en forretning. Min egen lille business, hvor jeg laver en masse forskellige film for små firmaer og sådan noget der. Og det er også derfor, jeg har taget dronebevis. Det er for at kunne, ligesom, kunne lave alle de her ting her. Og starte stille og roligt op, og så lige pludselig så kan det være måske om et år. Jeg har sindssygt mange jobs, så jeg både kan lave YouTube og lave det her freelance noget og komme ud og rejse en masse. Og det synes jeg er det fedeste, jeg laver. Og det er derfor, jeg også går ved, at jeg er meget modstander, at jeg skulle have et arbejde et andet sted, man ikke gider. Jeg ved godt, der er mange af jer, der har noget, for eksempel arbejde i Rema eller Netto og sådan noget der. Jeg ved, der er mange, der gør det, så de ligesom kan tjene nogle penge, så de kan komme ud og lave noget fedt. Og det er også super, super fedt, men jeg ved, det kan gøres på andre måder for mig. Så derfor bliver jeg nødt til at tage den vej. Jeg skal arbejde pis hårdt for at gøre det, men jeg ved, det kan opnås. Og så kommer jeg til at få altså det fedeste job i hele verden, som jeg synes, der er det fedeste, og jeg vil meget hellere kæmpe hårdere for det, end at arbejde for eksempel i Rema. Jeg ved godt, jeg modsiger lidt mig selv. Selvfølgelig, man kan da også godt have et arbejde i Rema, det kan da også godt være, at jeg kommer til at få det, eller i Power, eller i Elgiganten, hvis nu, at jeg for eksempel gerne vil have en ny bil, eller et eller andet, jeg gerne vil have nogle penge, og det ikke lige går med det der med at være freelancer, hvis jeg ikke får en opjobs og sådan noget der. Så må man ligesom sådan tjene penge, så må man arbejde til, at man kan få det godt, ligesom man må yde, før man kan nyde, ikke? Jeg ved godt, det er det der modsigende mig selv. Jeg er så dårlig til at forklare det, men jeg havde det virkelig bare på hjertet med, at jeg vil ud med det her. Så det kan godt være, at nogle af tingene ikke giver helt mening, men jeg prøver så godt. Jeg prøver at forklare det så godt, jeg overhovedet kan, og så må det være som det er. Man må gøre det bedst, man kan, ikke? Men jeg tror egentlig, det var det omkring mit budskab med at gøre, hvad du har lyst til, at gøre, hvad du synes, der er fedt, og tage det arbejde, du synes, der er fedt, eller tage den uddannelse, du synes, der er fed, og ikke skulle være tvunget til at tage noget, du ikke gider, for det skal du sagt med. Jeg ved ikke, hvornår min special kommer ud. Jeg tænker måske, den kommer ud mandag, og der skal købes nogle ting ind og sådan noget der. Så jeg ved ikke, hvornår den kommer. Den skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Det kan bare godt være, den lige bliver lidt forsinket, måske en uge eller sådan noget der. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, vi ses til min næste video. Hej hej.